Du lytter til lyden af et bedre liv i dag med Jakob Mosgaard. Velkommen til. Tak. Du er psykolog, supervisor i psykoterapi, forfatter, og så udbyder du en uddannelse i systemisk terapi, som er det, vi skal tale om i dag. Yes. Og helt kort kunne jeg godt tænke mig lige at starte med en sætning. Jeg prøver at lave sådan en sætning om dit horoskop. Og der er måske lidt mere en indsætning her, men bare lige sådan en overordnet del af det, og så går vi videre ind i det til sidst, så kan man blive til det, hvis man har lyst til at lade være. Ikke? Men bare lige sådan overordnet, så ligger der i din identitet, måden at være dig på, jeg taler om første hus her, at ingen ejer sandheden, fordi at vi alle sammen er biased, men det at stille spørgsmål og være i den her åbne position og at observere, kan få en, som har det, den her, jeg taler om, Neptun i skytten i første hus. Det at være i en åben position og observere, kan gøre, at man får en meningsgivende filosofi, som er vigtig for ens beslutninger. Men det er en filosofi, der stadig er åben eller holistisk, eller måske endda transpersonlig, inkluderende i hvert fald. Og så er der, det er derfor, det er så svært at lave en sætning, fordi der er det her, og så er der også en skarp kontrast til, eller et spændingsforhold til i hvert fald, et tema omkring tillid. Fordi på den ene side er der den her åbenhed, at sandheden er relativ, og på den anden side, så kan der også så ske rigtig store tillidsbrud på grund af den åbenhed. Ikke med, det kunne være korruption eller magtkampe, eller noget for en autoritet, hvor det her blev ikke gjort, eller det blev ikke sagt. Så der er det der spændingsforhold mellem tillid og åbenhed. Men jeg går ud fra, at den åbenhed også er vigtig eksistentielt, når man er en, der gerne vil vokse og ekspandere. Og det ser jeg i hvert fald gennemgående i dit horoskop. Ja. Jeg skal prøve at koble mig lidt på det, du siger der, eller hvad? Det må jeg altså, tør næsten ikke høre, hvad du siger. Ja, nej, men jeg kan i hvert fald godt, koble mig på det her omkring den her åbne tilgang. På den måde, at det er jo både i forhold til mit arbejde, at det er jo faktisk en del af den for eksempel den terapeutiske tilgang, jeg har, og den grundlæggende tilgang, jeg har inden for psykologien, det er faktisk en, der er optaget af de ting, du nævner der med, at være mindre optaget af, hvad der er den sande, rigtige forståelse, og mere optaget af en åbenhed over for folks forskellige forståelser og sådan nogle typer ting. Ikke? Men jeg kan også genkende det som noget, jeg måske har med mig i forhold til en opvækst, hvor jeg også er vokset op med forældre, der arbejdede med mennesker og sådan noget. Når man ligesom har den ting med sig også der, så kan jeg i hvert fald godt genkende det her med, at jeg, altså helt fra jeg var lille, har haft en, har ligesom, og det kan jo godt være, at det er helt tilbage til mit horoskop, det har jeg ikke forstand på, men i hvert fald den her opfattelse af, at der heller ikke er rigtige forkerte måder at være menneske på, men at men der også ligger en eller anden slags accept af, at folk gør, hvad de gør, af nogle grunde, som man kan være interesseret i, frem for at prøve at få dem til at lade være. Ikke? Mm. Så der er et eller andet i forhold til det, og deri ligger der faktisk også en, jeg tror også, jeg har vokset op med en grundlæggende tillid til andre mennesker, så det passer med det ord der. Ikke? Yeah. Og det er selvfølgelig klart, at det kan jo selvfølgelig betyde, at man kan så også komme til at blive trådt over tæerne, hvis man viser for meget tillid. Men, men jeg har faktisk for det meste oplevet, at det har været en brugbar tilgang til livet, at have sådan en grundlæggende tillid til andre mennesker. Ikke? Fordi så kan det godt være, at der er nogen, der har snydt mig, men i de fleste tilfælde har det jo betydet, at at jeg slipper for mistillid, jeg slipper for at bruge mange kræfter på at tænke over, hvad folk er ude på af negative ting og sådan noget. Ikke? Så det er også en lettere måde for mig at være i livet på, tror jeg. Ja, det er en lettere måde at møde op på, uanset. Ja, på trods af. Altså, så selvfølgelig har du ret i, at det også kan betyde tillidsbrud. Mm. Men dem har jeg ikke oplevet kæmpestore af i mit liv, som jeg lige kan huske. Mm. Men jeg har mere oplevet at blive bekræftet i, at det er den
altså, ja, hvis vi nu bliver endnu dybere, ikke? Altså, jeg tror virkelig på, at på trods af alle mulige krige og konflikter og alle mulige lort rundt omkring i verden, så er det grundlæggende den udstrakte hånd frem for den knyttede næve, som kendetegner mennesket. Ja, ja. Så der er sådan en grundlæggende tillid til menneskeheden. Ja, ja, måske ikke menneskeheden, men okay. Mennesker. Mennesker, okay. Fordi det er selvfølgelig rigtigt, nogle gange så sker der noget, når mennesker går sammen. Som... Altså der, hvor jeg især ser, at den der mistillid kunne komme fra, det er sådan faktisk en autoritet, eller governance, eller systemer, en leder. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Altså jeg har jo i siden 2009 været selvstændig som privatpraktiserende psykolog, hvor jeg laver terapi og undervisning og supervision og sådan nogle ting. Og en af de ting, der som har været vigtigt ved det for mig, og som er grund til, at jeg har lyst til at blive ved med det, det er, at så slipper jeg fra nogensinde at have en leder igen. Ja. Altså, så det er da rigtigt nok. Okay, så der kunne være noget der. Okay, men lad os tale videre om det senere, og tak for feedbacken, eller sådan lige konteksten her. Vi skal tale om systemisk terapi. Her under narrativ terapi, som jeg kunne se var en underkategori, jeg synes, eller inden under systemisk terapi, er det rigtigt forstået? Ja, det er selvfølgelig lidt kompliceret. Der er mange, der arbejder som narrativ terapeuter i dag, som ikke selv kender til det systemiske, eller er uddannet i det, eller som ligefrem tager afstand fra det og siger, at det er noget helt andet. Ja. Men den måde, jeg arbejder på, så er det den narrative terapi er vokset ud af det systemiske felt en gang i 90'erne, og det var dengang, jeg også selv begyndte at blive optaget af de her tanker. Altså, jeg startede med at studere psykologi i midt 90'erne og arbejdede på et opholdssted for unge, der var optaget af det systemiske. Og dengang var det ligesom ting, der hørte under den samme hat. Den systemiske hat, kunne man måske kalde det. Ikke? Så der er mange forskellige delretninger under det. Ikke? Men der findes også nogen, der ligesom er kommet til senere, og har lært det narrative som noget, der er helt adskilt, og slet ikke har noget med det andet at gøre, som faktisk ikke ved noget om det systemiske. Ikke? Så, men for mig så er det noget med den historiske ting, der gør, at for mig kalder jeg mig systemisk og narrativ, ikke? Altså fordi på en måde passer det sammen. Mm-hmm. Altså, fordi det kommer ud af noget af det samme. Right, interessant. Det vil jeg virkelig gerne høre. Altså, jeg tror, der er mange, der har mødt det narrative der, måske på grund af det, du beskriver. Det er altså mange, der har læst det på forskellige skoler, det her med at omfortælle sin livshistorie. Det er også blevet stort i Danmark især. Ja. Michael White, kan jeg huske. Ja. Jeg læste på sociologiuddannelsen for længe siden. Nå. Det er rigtigt. Men du har så skrevet om de her tre bølger i systemisk tænkning. Ja. Så for at forstå, hvordan det hele hænger sammen. Det hele. Ja. Kan du forstå, hvordan det hele hænger sammen? Nu forstår hvordan det hele hænger sammen. Kan du så fortælle det her, hvad der ligger i det klassiske systemiske tænkning. Ja, det kan jeg godt. Altså det der ligesom gør, at jeg stadig vælger at kalde det systemisk tænkning alt det her, selvom at nogle af dem måske vil kalde det noget andet af det der. Det er fordi det der ligesom er bare lige for at sige, hvad der er fælles for alt det her. Ja. Det er det jeg vil kalde en social psykologisk tilgang til mennesket. Det vil sige altså en grundlæggende interesse for at mennesket ikke bare er individer, der flyder rundt i universet alene, eller at vi ikke bare er vores hjerner, eller hvad man nu vælger at se på det, men en grundlæggende måde at forstå mennesket som et relationelt væsen, som bliver til i de sammenhæng, vi er i de relationer, vi er i. Og det bliver der så lagt lidt forskelligt vægt på i de der bølger, som du snakker om der. Ikke? Og i den traditionelle systemiske terapi, for eksempel, der er det man er rigtig optaget af. Det var der fra 50'erne og frem, og især med den såkaldte Milano-gruppe fra 70'erne og frem, at man begyndte at tale om det systemiske som en måde at prøve at arbejde terapeutisk, som en måde at arbejde. Og den måde, det var på dengang, var, hvad nu hvis vi lader være med at kun at tale med enkeltpersoner, men invitere familier ind. Altså man er meget optaget af familien som et system. Altså som et system, som vi forstår bedre de enkelte personers vanskeligheder, hvis vi forstår
de systemer, de er en del af. For eksempel familien, det var den, jeg har været meget optaget af dengang, og jeg arbejder også i dag meget med familier, ikke? Fordi det er en oplagt måde at tale om de her ting. Ikke? Ja, det er det. Vores allesammens grundlæggende startested. Ja, så det er jo selvfølgelig en pointe, ikke? At vi lever i nogle familier, hvor de ting, vi går og gør og tænker, ikke bare er noget, vi har med os nogle andre steder fra, men også noget, der bliver skabt sammen. Så noget af det, man er meget optaget af i klassisk systemisk terapi, det er mønstre. Det er de frem for at sige, hvem er skyld i hvad, så er man meget mere optaget af, hvad for nogle mønstre har vi gang i sammen. Mm-hmm. Og man begynder også at blive interesseret i, at nogle af de måder, vi fungerer sammen på, for eksempel i familier, det kan godt være, at de er usunde. Det kan godt være, at de er patologiske. Det kan godt være, at de gør skade. Men der er en logik. Altså, det giver mening. Altså, det er faktisk... Det er ikke bare sådan, at folk gør onde ting med hinanden. Der er vi tilbage til det der... Mit udgangspunkt med, at folk for det meste vil hinanden det godt. Men at man kommer ind i nogle mønstre, som... Og en bestemt logik i familier, som nogle gange kan blive usunde. Ikke? Altså, nu taler jeg om de usunde, fordi det er jo selvfølgelig også det... man er optaget af, når man arbejder terapeutisk. Ikke? Det er, hvad er det, der er galt? Men det gælder jo selvfølgelig også de familier, der er sunde og har det godt. Der, det er jo, der har vi jo nogle måder, som er vores logik i den her familie, som er anderledes end andre familier. Ja. Og sådan gør vi her. Og det kan støde på modstand, når man støder på omverdenen, som ikke synes, det er en normal måde at gøre det på. Og, og de fleste familiesystemer er jo også fleksible nok til ligesom at... tilpasse sig omgivelserne og tilpasse sig de forandringer, der sker hos familiemedlemmerne og alt det der, ikke? Men der, hvor det er allermest fastlåst, det er også der, hvor man holder hinanden fast i nogle bestemte roller og nogle bestemte mønstre bliver holdt fast, fordi man er bange for, at hvis ikke vi gør det, så går vi familien i opløsning. Mm-hmm. Oh, det er meget spændende. Så det, du taler om der, er det den klassiske systemiske tænkning, som du vil, er det første bølge? Ja, det vil jeg kalde det, ikke? Og det er... og det er det er den måde at arbejde på, der, som jeg stadig er optaget af. Der er en masse begreber, som også er lidt historiske, altså som man var meget optaget af i 60-70'erne, som jeg i dag ikke arbejder med, fordi det på en måde er lidt forældet, eller lidt sådan, det bliver sådan lidt firkantet måde at forstå, altså forstå mennesker på, at som om et system bare var sådan en kasse, som man kunne stå og kigge på udefra, som om det bare var en maskine, der kørte sig selv. Ja, okay. Altså, så hvis jeg skal arbejde med det, er jeg nødt til at tænke på det som noget mere levende systemer, ikke? Og noget, der for det meste ikke er så modstands... altså, som på en måde også er interesseret i forandring for det meste, ikke? Altså. Det, jeg virkelig synes er interessant, socialt, det er at tænke på, hvordan vi i dag jo er ret... individualiseret, også hvis man tænker politisk, og hvem der får for eksempel skyld for noget, ikke? Jo. Så går man sådan på enkelt personen. Ja. Man kan godt have en person i et parti, som bager noget frem for hele partiet. Ja. Så det der med at tænke systemisk, det kommer fra en gammel altid, tid. Jeg har også altid kun stemt på partier og ikke på personer. Ja, ja, så du er sådan en globalist. Jeg skal ikke kunne sige, om det er godt eller dårligt, men det er det, selvfølgelig ud fra den idé der. Ja. Helheden, ja. Men du har ret, ja, vi lever på mange måder i en individualistisk tid, og jeg synes, det er... og jeg synes, altså i forhold til det psykologiske, så synes jeg, det kan blive ret problematisk, fordi det også kan betyde, at jeg møder mange mennesker, der også oplever at stå ret alene med deres problemer, fordi de ligesom bliver udpeget som, at det er dit eget, som du ejer selv. Ikke? Ja. Altså, ja, en af de tydeligste eksempler på det, det er jo den stigende diagnostisering af folk. Ikke? Altså, diagnoser kan jo selvfølgelig være en hjælp til at forstå, hvad det er, folk slås med, men det ligger jo i diagnosers natur, at de også er individualistiske. Ikke? Altså, de er en noget, der handler om en person, og at det faktisk meget sjældent er en del af beskrivelsen af diagnosen, konteksten omkring, eller
eller hvordan det her det er noget, der hører sammen i et eller andet en relation. Jamen, har du så ikke også lyst til at åbne det op for mere end familien? Fordi det, som jeg møder rigtig meget lige nu, det er også frustrerede familier, som siger, altså, vi gør det så godt, vi kan. Altså, du ved, skolen peger på os og hele det der spil. Jo, så den måde, jeg arbejder systemisk i dag, det er faktisk også at tænke, at de fleste, der arbejder systemisk i dag, tænker også lidt mere end bare familien, ikke? Ja. Altså, at de fleste mennesker indgår i mange systemer, ikke? Altså, man indgår i skoler, i arbejdspladser, i vennegrupper, i alt muligt, ikke? Altså, for eksempel, når man bliver taget med kultur. Ja, og det er faktisk især det fokus, der kommer mere og mere på banen i de næste bølger, i det, som vi skal snakke om. Ja. For det er det faktisk, hvor det bliver endnu, hvor det faktisk er det, der på en måde bliver lidt paradigmeskiftet i forhold til især det, som i den artikel hedder den tredje bølge. Og i virkeligheden i dag, det er mange år siden, jeg skrev den artikel, og i dag tror jeg faktisk, jeg er mest optaget af det, jeg i den artikel kaldte den første og den tredje bølge, fordi på en måde der skillelinjerne rigtig faktisk ligger. Ikke? Det er faktisk at ikke kun forstå de der meget konkrete systemer, vi vokser op i, som nogen, der, hvor vi gør ting og lærer ting, men de ting, vi lærer, kommer jo fra et sted, som også er uden for den enkelte familie, eller uden for den enkelte vennegruppe, eller uden for den enkelte arbejdsplads, men som også er knyttet til en bestemt kultur, en bestemt historisk epoke. Altså, lad os tage diagnoser igen. Ikke? Ja. Det er jo helt oplagt, at det diagnosesystem, vi har i Danmark, og som vi oplever som en måde at prøve at objektivt at kunne hjælpe folk på, Og det er ikke for at være sådan, at bare være antidiagnostisk, fordi jeg ved også, det kan være hjælpsomt. Ikke? Men der mangler nogle gange en kritisk stillingtagen, som har at gøre med, husk nu, at det her, vi snakker om, det er en udtryksform, som findes i den her kultur, som muligvis i andre kulturer slet ikke findes, eller vil blive kaldt noget andet, eller vil blive set som mindre problematisk. Ja. Og det samme selvfølgelig også i andre historiske epoker. Ikke? Altså for i slut 1800-tallet, der var det meget populært, er måske et dumt ord, men der var det meget udbredt at lide af melankoli, for eksempel. Uh-huh. Det er jo ikke en lidelse, vi ser i dag, som en lidelse, man bliver bekymret over sådan i dag. Så må man sige, at det er jo det, der svarer til depression i dag. Jamen, det er ikke helt det samme, for det havde nogle lidt andre udtryksformer. Okay. Det var også meget udbredt i slut 1800-tallet, at kvinder led af hysteri. Ja, jeg tænkte lige på det. Det forsvandt jo også igen. Fordi historien ændrer sig, og man får andre syn på kvinder, og man, og ja, det forsvandt simpelthen. Så i dag eksisterer det stort set ikke. Andet end, at man kan bruge det som skældsord om noget. Ja. Ja, okay. Så det er jo en vigtig pointe, fordi det hjælper os til at forstå, at det er jo nogle, og der er vi tilbage til det sociale igen, ikke? Det er jo noget, vi socialt har, det er jo nogle konventioner, vi har, ikke? Det er jo nogle måder, vi forsøger at skabe mening i verden. Det er jo, og den mening, den er jo ikke en, vi griber ud af den blå luft, det er jo selvfølgelig noget, vi bliver enige om. Mm. Så det er jo socialt igen, ikke? Det er relationelt igen. Ja. Og så det er, fordi du arbejder socialkonstruktivistisk, at du taler sådan der. Ja, og det er det, der hører til det, der er den tredje bølge der. Ikke? Det er tredje bølge. Skal vi gå til anden bølge først? Så? Vi kan godt lige kigge på den, ja. Okay, lad os lige hurtigt kigge på anden bølge. Ja, og i dag tænker jeg måske mere på det som bølgebryder, eller noget den stil, fordi i virkeligheden er det mere, at der skete nogle forandringer i det systemiske felt, som banede vejen for det, der i virkeligheden var et lidt større paradigmeskift, ikke? Men det var for eksempel den anden bølge har at gøre med, at man blev mere og mere optaget af terapeutens position. Så det vil sige, frem for at jeg står og kigger på en familie og siger, det er det her, der er galt med jer, så blev man også lidt optaget af umuligheden af at have en eller anden neutral position at beskrive det fra. Fordi så snart jeg træder ind i familien, så bliver jeg en del af et nyt system, som jeg jo også er nødt til at tage med i mine overvejelser. Ikke? Ja. Men det var da meget godt, man havde fokus på det. Ja, og det er jo ikke, fordi ingen nogensinde har fokus på det, men det bliver et særligt fokusområde, og man bliver meget optaget af, hvad er det egentlig, vi overhovedet kan udtale os med skråsikkerhed om, fordi vi træder ind i en familie. Hvor kan vi påstå, at vi stiller os, som er objektivt, neutralt sted? Mm. Og man begynder på det tidspunkt, for eksempel, er der nogen, der begynder at tale om objektivitet i parentes. Altså, vi forsøger at gøre det, men vi er nødt til hele tiden at tænke, ja, det er jo
det er jo ikke et reelt fænomen, fordi vi alle kommer selv, terapeuter, der prøver at se sig selv som meget neutrale, kommer jo et sted fra og har nogle særlige interesser osv. Og det er ikke nødvendigvis kun et problem, men det er en nødvendig opmærksomhed at have. Ikke? Jo, det synes jeg virkelig. Og det hjælper i hvert fald til en lidt større ydmyghed. Ja. Og det fører så til den her tredje bølge, som i virkeligheden er den store bølge, som i virkeligheden bliver et kæmpe opgør med hele ideen om terapeuten som ekspert i det gode liv, for eksempel. Ikke? Et opgør med det. Ja, ja. Så det bliver, fordi igen, det bliver jo ideen om, hvor kan jeg stille mig som terapeut, hvor jeg kan tillade mig at påstå, hvad der ville være et godt liv for dig. Så hvad nu, hvis i stedet for min opgave er at hjælpe med at finde det, der er et godt liv for dig, igennem de værdier, du i forvejen har. Altså det, som passer til dig, frem for det, som jeg på forhånd ville synes, det var. Og det lyder jo indlysende, men da de her tanker opstår, er de også lidt provokerende, fordi der er en lang tradition for, at en terapeut er en, der er lidt mere ekspert i det gode liv end andre. Ikke? Og hvis jeg er parterapeut, for eksempel, jeg arbejder meget med par, så er der selvfølgelig også mange, der kommer og forventer, at jeg ved lidt bedre omkring, hvad et godt parforhold er. Og det kan godt være, at jeg har mange erfaringer, men hvad er det, det betyder, hvis jeg påstår, at jeg ved bedre end dem, hvad et godt parforhold for dem er? Så der begynder at blive en større opmærksomhed på den magtrelation, der også ligger i terapien, og hvordan vi skal passe på den. Det er jo interessant, at du siger med, at det virker indlysende, ikke? Men der er jo altid en historie, der har gjort det, man tager som selvfølgeligt i dag. Men jeg tror, at der er mange sådan, om det er bevidst eller ej, har en eller anden, som du siger, altså tanke om, at du ved, eller du kan løse det her. Ikke? Ja, det er klart. Og der er jo stadigvæk, der er jo hjælp at få, men det er bare det der med, at det ikke er fordi du lige har svarene, men som jeg forstår det også, kan indtage en mere uvidende position, altså en bevidst uvidende. Ja, og i virkeligheden, og inden for det her socialkonstruktionistiske felt, der taler man faktisk om, ikke om uvidende, men om ikke-vidende position. Ikke-vidende, okay. Ja, det lyder jo som om, det bare er det samme ord, men grunden til, det, at man ligesom bruger det ord, det er nok for netop at adskille det fra, at det netop ikke er at være uvidende. Ikke? Det er ikke noget, det er ikke et forsøg på at lade som om, at jeg pludselig ingenting ved. Nej. Men det er selvfølgelig en måde at prøve at være klar over, hvordan min viden, den kan faktisk blive en magtudøvelse. Ikke? Den kan blive, så hvordan passer jeg på med, i min tilgang, for eksempel at være mere nysgerrig. Det er jo et vigtigt begreb, ikke? Og at være mere åben, som du også taler om, ikke? Altså, hvordan kan min viden være med til at bidrage til noget ved siden af folks egen viden, frem for min viden bliver ekspertviden, ikke? Så den ikke-vidende position er på en måde en slags modsætning til den traditionelle ekspertposition, ikke? Ja. Hvad skal jeg gøre? Nu skal du høre. Du skal tage og gøre sådan. Fordi så ligger den ikke-vidende position af mere, lad os prøve at undersøge det sammen, ikke? Altså det er selvfølgelig ikke at lade som om man ingenting ved, men det er alligevel at passe på med, hvad min viden kan gøre, ikke? Altså for eksempel, jeg kan blive bedre vidende, ikke? Det er jo klart en ulempe, fordi så bliver det min dagsorden, vi kører med, frem for en som vi finder ud af sammen, eller en som min klient, som er min klients dagsorden, ikke? Eller der, jeg har også været lidt optaget af, en anden faldgruppe er, at det jeg kalder at vide nok, altså at vi kommer til i samtaler med folk og tænker, nå, nu ved jeg, hvad det er. Og så går samtalen faktisk også i stå, fordi så har vi allerede konkluderet, og så risikerer vi faktisk ikke og så risikerer vi også at have lukket øre for, hvad der ellers kunne være, ikke? Altså at vide nok, det kunne for eksempel være, det er for eksempel det diagnostiske sprog kan gøre nogle gange. Ikke? Det er, jeg har en depression, så tænker jeg, det ved jeg faktisk godt, hvad jeg er. Ikke? Så forstår jeg, hvordan det er at være dig. Mm. Og i virkeligheden kan det være mere hjælpsomt terapeutisk at sige, ej, hvor spændende, hvad for en slags depression har du? Fortæl noget mere om det. Ikke? Altså, at det stadigvæk ikke er et sted, hvor samtalen skal gå i stå. Og det er nogle gange risikoen, ikke? At vi prøver jo at skabe mening, ikke? Så vi prøver at lave, at konkludere og prøve at sige, sådan her er det. Ah, det er sådan her. Hvad er der egentlig med mig? Ja, så en systemisk terapi handler i virkeligheden meget om at ikke at snævre ind og nå frem til en konklusion, men at udvide og gøre verden lidt mere mudret og kompliceret.
Jamen, fantastisk. Altså, helt fantastisk. Altså, jeg har trænet en terapiform for komplekse traumer, og det er jo virkelig også det hele tiden, det der med at være i det undersøgende rum, og altså, jeg kan genkende det, du beskriver der. Interessant, at altså, men der er jo så et andet teoretisk grundlag for systemisk tænkning, udover at der er nogle ligheder til, hvordan flere praktiserer i dag, hvor man netop ikke er i ekspertrollen, ja, men er optaget for klientens egne svar frem. Ja, det er selvfølgelig, det er klart, der er nogle, der er jo en eller anden grundteori, der er nogle grundteorier, der ligger bag, eller hvad man skal sige, ikke? Ja, ja. Og hvordan er der noget med struktur og kommunikation? Ja, så når vi er tilbage især til den klassiske systemiske terapi, kan man sige, der var man meget optaget af struktur, for eksempel. Og struktur er jo både spændende, men det er også selvfølgelig en af dem, der kan blive til lidt fastlåsende begreb, som om for eksempel familier bare er, som de er. Ikke? Ser bare sådan her ud. Aha. Fordi tit er det jo mere fleksibelt, ikke? Men en måde at være interesseret i struktur, det er jo for eksempel en måde at sige, hvordan har I skruet jeres familie sammen? Ikke? Hvem er det egentlig, der er tæt på hvem? Hvem bestemmer egentlig jeres familie? Hvem er, altså frem for, altså man, så det er en interesse for, hvordan ser for eksempel den, hvis det nu er familie, ikke? Fordi ja, meget af det her er jo er noget, der er koblet til for eksempel familieterapi. Ja. Så lad os, hvis vi tager det som eksempel, ikke? Så bliver man interesseret i det. Hvordan er jeres familie skruet sammen? Hvordan er I kommet frem til, hvis stemmer, der fylder hvad, og hvilken rolle har, lad os sige, de psykiske, psykiatriske, eller hvad det nu kan være, problemer, der er i den her familie. Hvilken rolle spiller de i forhold til den struktur, der er? I nogle familier, der er det jo så simpelt som i, hvordan kan det egentlig være, at det er børnene og ikke de voksne, der bestemmer her i den her familie? Mm. Altså sådan nogle ting, ikke? Det er jo, og det er jo en undersøgelse af det, ikke? Er det tanken om, at der er en ydre struktur, som så bliver til en indre struktur? Eller er det den ydre struktur, der undersøges? Ja, i virkeligheden, så er min klassisk systemisk terapi, og det er jo selvfølgelig det, der gør det lidt mere radikalt end som en andre terapiretninger, det er, at man i virkeligheden ikke er så optaget af det indre. Man er faktisk meget mere optaget af, hvad sker der imellem folk? Så det er en bevægelse væk fra det intrapsykiske, altså hvad sker der inden i folk, til det interpsykiske, hvad sker der imellem folk? Så på den måde, og en del af det var sådan relativt radikalt dengang i forhold til, altså det er ikke sådan, jeg arbejder i dag, jeg vil gerne spørge folk, hvad de går og føler, men i virkeligheden gør jeg det ikke så meget, fordi følelser bliver meget individualiserende igen. Så jeg spørger faktisk ikke altid, hvordan føler I? Hvad spørger du om så? Så vil jeg være meget interesseret, altså hvis der nu er en, hvis for eksempel i den klassisk systemiske terapi, i stedet for at sige, i stedet for bare at være interesseret i følelser som noget, der sker inde i folk, så bliver man interesseret i følelser som kommunikation, for eksempel. Ikke? Hvordan viser vreden sig? Yeah. Hvordan kommer den til udtryk? Hvilke responser er der fra de andre, når vreden kommer? Altså, okay. Hvad åbner det op for, når vreden kommer, og så videre? Ikke? Altså, der kan man finde frem til ved at stille spørgsmål. Ja, så bliver det mere interessant at se, altså, så kan man faktisk mere forstå nogle af dynamikkerne i en familie, og forstå, hvordan følelser for eksempel også nogle gange kan være mere end bare noget, der handler om noget, der sker inde i mig, men okay, også noget, der får indflydelse på, hvordan familier er skruet sammen. Hvis der for eksempel er en familie med en meget, meget vred far, for eksempel, ja, så kan det jo have kæmpe stor betydning for hvordan hele hverdagen er skruet sammen, og hvordan man er sammen med hinanden, og hvem der ligesom er sammen, og hvor stor, og når, så bliver alle tavse, når han kommer hjem, eller så bliver et eller andet, ikke? Hvilket i systemisk terapi er meget mere interessant, end hvad der sker inde i farens følelsesliv. Hvordan hjælper det så? Altså, skal man så arbejde med hele familien? Ja, så vil øvelsen selvfølgelig også være at det er jo en slags afdækning, kan man godt sige. Ikke? Hvordan ser det ud? Ikke? Og de næste skridt er jo selvfølgelig også at finde ud af, hvordan kunne det se ud? Hvordan kunne det være på en anden måde, end det er nu? Ikke? Så hvis vi nu forestiller os, at far en dag kom vred hjem, og at du gjorde noget andet, hvad tror du så, der ville ske? Altså, så man begynder at undersøge hypotetiske fremtidsmuligheder, eller begynder at undersøge, hvordan kan nogen gøre noget andet. Altså, man er i virkeligheden meget mere optaget i den klassisk systemiske terapi på,
af handling. Handling? Ja, hvad sker der? Hvad gør folk? Hvad siger folk? Altså, det er alt sammen slags handling. Som så påvirker mere systemet. Mere end følelser og tanker. Meget mere, hvad sker der imellem folk? Ja. Og hvis man nu ændrer på lidt af den handling, hvad vil det så betyde af ændringer i nogle andres handlinger? Ja. Så og i virkeligheden, det, ja. Og så er det jo, men der er jo den der, man taler nogle gange om den der kognitive trekant, tror jeg nok, det hedder, ikke? Med, der er følelser, tanker og handling. Ja. Det er i hvert fald en måde at beskrive den på, ikke? Og der er den systemiske terapi, og i virkeligheden også meget af den narrative, som vi snakker om det, meget mere optaget af handlingen og intentionerne, og hvad er det, folk er i gang med, og hvad er det, de prøver på at gøre. Sådan noget. Mere end, hvordan føler de, hvad tænker de. Men sidder man stadig i individuel terapi, eller har man hele familien med, for jeg tænker, man er ret heldig, hvis hele familien gad med. Især den sure far gider jo ikke med. Han tror jo ikke på terapi. Nej, det er rigtigt. Ej, jeg taler nu meget med sure fædre også. Okay. Men kan man sidde i den systemiske terapi? Men den måde, jeg arbejder med det i dag, det kan sagtens være individuelt også. Okay. Ikke? Og nogle af interesserne bliver jo så bare også stadig relationelle nogle gange. Ja. Ikke? Og interessen for, hvordan er det, du indgår i forskellige familier. Men selvfølgelig også, jo mere det her socialkonstruktionistiske begynder at blive en del af noget af det, jeg er optaget i mit arbejde, så bliver det jo ikke kun, så bliver det ikke kun, hvad sker der imellem jer og jeres familie, men det bliver også en interesse for, hvor har du fået de idéer fra? Hvor har du lært det her? Hvordan er den her idé om afmagt kommet på banen? Mm. Har du nogle modeksempler på det, hvor der faktisk er, hvor du oplever at have magt? Altså der, det, så der bliver det også en slags måde at gå ind og forholde sig til nogle af de der, det jeg talte om, som de der konklusioner, som folk laver om sig selv. Ikke? Ja. Altså, så det er jo både en interesse for, hvordan, lad os nu tage et eksempel med, hvad ved jeg, angst for eksempel. Ikke? Ja. Hvordan det både er en individualiseret størrelse, så en del af samtalen kan jo være at prøve at få gjort det til noget mere relationelt. Ikke? Hvordan er det kommet på banen? I hvilken kontekst gav det mening, det var sådan? Mm. Er det noget, du kan se opstod i forhold til noget, der var i de relationer, du voksede op i din familie? Er det noget, du har kunne se, de relationer, du er i, kan være med til at gøre det bedre? Og sådan, ikke? Right. Men det kan også være på sådan et mere, hvad kan vi kalde det, filosofisk plan, nemlig ideen om angst, eller hvad er det, det betyder, den, at du fik den diagnose? Hvilken indflydelse fik det på dit liv? Hvad har det hjulpet til, at du fik det her ord at putte på, hvad du slås med? Og hvad er grænsen for, hvad det hjælper til? Altså, hvornår holder det op med at hjælpe sammen? Sådan, så det bliver en, for eksempel, stigmatiserende. Ikke? Mm. Mm. Altså, jeg er bare sådan en med angst. Yeah. Jamen, så holder det pludselig op med at være hjælpsom, for så bliver det pludselig fastlåsende. Ikke? Mm. Men hvad var det, det åbnede døren for? Jamen, det åbnede døren for, at jeg kunne se, hey, det er jo faktisk noget, jeg slås med, som jeg måske skal søge hjælp for, eller det hjalp mig til at forstå, at jeg skal lytte lidt mere til min krop, når den siger, hey, der er noget, der er ubehageligt, eller et eller andet. Ikke? Mm. Men der er også en grænse for, hvad de her begreber, jeg har lært, de kan for mig, fordi de bremser også, fordi hver gang jeg står i et problem, så tænker jeg, og min angst gør, at jeg ikke kan. Er det der, vi hører nu, det socialkonstruktivistiske? Ja, det er mere sådan en type interesse i det socialkonstruktionistiske. Og i det narrativ er også en socialkonstruktionistisk inspireret terapiretning. Okay. Det vil sige, at man er optaget af ikke så meget af, hvordan er sandheden i virkeligheden, men mere, hvordan er de her sandheder, du har, blevet til, og hvad kunne det ellers være? Ikke? Mm-hmm. Hvordan er de fortællinger, som man taler om i det narrativ, kommet til verden, og hvad hjælper de til, hvad spænder de ben for? Ikke? Altså, det kunne for eksempel være nogen, der kommer med en grundlæggende oplevelse af ikke at du til noget, for eksempel. Ikke? Yeah. Så bliver en del af opgaven også at udfordre den idé og undersøge, hvordan blev den til noget? Hvordan er det også en kulturel idé? Det her med, ikke at du til noget. Det er fordi, jeg ikke kan få et arbejde. Ja, fordi jeg ikke kan få et arbejde. Så kunne det for eksempel være det, man undersøger og taler om. Ikke? Hvordan kan det egentlig hænge sammen, det der med, at du kobler det med ikke at du til noget med at have et arbejde? Hvad er det for et fænomen? Er der andre områder, hvor du egentlig oplever, at du til noget, men det har du ikke fået lagt mærke til, fordi du synes, arbejdet, det er det, det handler om pludselig. Ikke? Mm-hmm. Så det bliver også en måde at udfordre og gå lidt til værks med det, man inden for det her felt også kalder uærbødighed. Altså prøve at udfordre nogle af de sandheder, folk har, og selvfølgelig også nogle af udfordringer, de sandheder, man selv kan blive fanget af nogle gange. Ikke?
Hvorfor kalder man det uærbødighed? Fordi man er sådan lidt uden for nummer. Ja, uærbødighed, det er lidt det omvendte af at være ærbødig, som I kaster sig i støvet over for et eller andet, ikke? Ah. Altså, så man siger, nu skal vi passe på, hvis vi bliver for forelskede i nogle hypoteser. Og det kan jo både gælde os som terapeuter, ja, og det kan gælde vores klienter, der bliver alt for forelskede i ideen om, jamen, det er min borderline, der gør, at jeg opfører mig sådan her. Ja. Ja, det kunne jo også godt være, at du bare blev vred, fordi din kæreste var opfører sig dårligt, ikke? Ja. Så måske det er ikke bare din borderline, måske er det nogle gange relevant, måske det er nogle gange ud af kontrol, måske kan vi undersøge det frem for, frem for de, som man kalder det, narrative tanke, frem for de meget snævre fortællinger, du har, ikke? Ja, snævre fortællinger. Så det handler nogle gange om at udvide. Det er igen det der med at udvide, som jeg også talte om før, frem for at indsnævre. Mm-hmm. Og mange terapiretninger handler i virkeligheden om at indsnævre og finde ud af, hvad er løsningen? Det er det der. Der handler alle de ting, der hører under den her systemiske hat, handler for mig om at udvide og opdage, at verden kan være større, mulighedsrummene kan være større, der er muligvis stemmer, der ikke bliver hørt, som vi skal åbne op for. Der er muligvis idéer, der ikke kommer til udtryk, som vi skal åbne op igennem. For. De kan komme igennem, hvis der er sådan helt fast rigiditet derinde. Ja, og der er muligvis noget, hvor, og det er også et blik, der retter sig. Altså det her, det er også en terapiform, som kommer til at rette blikket en del mod os selv som terapeuter, fordi det også er en svær opgave, som i virkeligheden handler om at passe på med vores egne sandhedssøgen ting. Mm-hmm. Eller når vi selv kommer til at konkludere, at vi selv opdager, hey, nu bliver du lige lidt forelsket i den idé. Ja. Nu havde du en hypotese, du blev forelsket i. Nu havde du en... Nu kom jeg faktisk selv til at tænke, det er også klart med hendes borderline. Nu skal jeg være uærbødig over for mig selv. Mm. Så det er også... Eller nu kom jeg til at... som er sådan også et narrativt begreb, nu, som i virkeligheden stammer lidt fra antropologien. Nu kom jeg til at kolonisere folk med mine idéer. Ja. Altså, hvad ligger der i det? Ja, det er jo lidt at være opmærksom på den magt, vi har. Så hvis jeg som terapeut siger... Jamen, det er jo vigtigt, når man har depression, og man husker at dyrke motion og sådan noget. Så kan det godt være, det er rigtigt, men det bliver i hvert fald også en sandhed, som folk lytter til, fordi jeg er en ekspert, ikke? Og det skal jeg være opmærksom på, ikke? Jo. At hvad jeg siger, hvordan kan jeg sige ting på en måde, så jeg ikke bare får skabt en masse, følgere, ikke? Jo, og vi skal jo også vide, at eller det, nu, det er bare min holdning, så kan jeg jo lige spørge dig til, hvad det betyder opfattelse af mennesket her i din optik, men for min stol, så er det jo ikke det, folk vil heller, selvom man spørger om svar. Altså spørger, hvad skal jeg gøre, så vil jeg jo faktisk heller ikke have det at vide på den der måde, fordi det, så, kan det, ja, så spænder man ben for sig selv på en eller anden måde, når man har sådan en... Ja. Der er i virkeligheden utrolig få af mine klienter, der følger mine gode råd. Ja, præcis. Det er jo meget godt, egentlig. Altså, det er jo egentlig meget godt, fordi jeg kan jo også sagtens finde på at komme til at give gode råd. Jeg falder jo også i at gøre de der ting, og nogle gange, så synes jeg jo selv, at jeg er utrolig klog. Ja. Men medmindre folk specifikt spørger om det, så er det faktisk sjældent, at de bruger det. Så bliver de, så er det, fordi de er jo optaget noget andet, ikke? Ja. Ja, men jeg synes, det er det, der optager mig allermest ved det terapeutiske arbejde, det er selvarbejdet i det for mig hele tiden. Hov, igen, du blev så sikker. Du var on fire. Du kunne have undervist en time i lige det der, du blev sikker på under den her terapisession. Ja. Men sorry, det var simpelthen bare i grunden. Ja. Ja, var det her terapi, eller var det et kursus, du inviterede klienten til at deltage i? Ja, det er rigtigt nok. Og det kan selvfølgelig også være okay, hvis de synes, det er spændende, men det skal man bare lige være. Men det er jo opmærksomheden på sig selv, ikke? Det er jo ikke heller ikke altid, fordi det behøver at være forkert. Det. En dygtig terapeut, det er for noget, det jeg er kommet frem til. Jeg har været psykolog nu i 22 år. Ja, det må du sgu nok sige. Ja, det er mange samtaler. Så for 10 år siden, der måtte jeg også ligesom se mig selv i spejlet og sige, nu skal du holde op med at gå og tænke, du er ham der, den unge psykolog. Nu er du nok ham der, der er den erfarne, som kan begynde at lære nogle andre noget også. Ja. Men ja, når man noget af det, jeg for eksempel er også blevet optaget af, at i forhold til blikket på os selv, det er det der med, at jeg er mindre optaget af, om vi laver fejl, eller om vi spørger om ting på en forkert måde, eller holder os lidt forkert til metoden, eller sådan noget.
og meget mere optaget af, at det, der gør en god terapeut nogle gange, er en større opmærksomhed på, hvor mange valg vi træffer i en terapeutisk samtale. Ja. Og at det ikke er, fordi det ene valg altid er bedre eller dårligere end det andet, men selve bevidstheden om det, det er forskellen. Ikke? På ja. En ny terapeut lægger måske mærke til 2-3 forgreningspunkter i en samtale, hvor man tænker, hey, her der kunne jeg have valgt noget andet. Mm. Og en dygtig terapeut lægger mærke til 2-3 forgreningspunkter og valgmuligheder i minuttet. Ikke? Altså, ja, der, fordi, og det er en god øvelse faktisk at lægge mærke, fordi så kan man også altid, så bliver man også bedre til at opdage, ja, her kunne jeg have gået en anden vej, det kan jeg måske prøve at gøre næste gang, fordi det fører til det her. Og de valg, vi træffer, har konsekvenser, ikke? I samtalen. Og man kunne også vælge noget andet, og så ville den gå et andet sted hen. Er det ikke også det, du laver som supervisor? Det er i hvert fald, når jeg får supervision, vi taler om de der choice points, hvor man... Jo. Jeg superviserer også, laver også noget uddannelsessupervision på diplomuddannelsen i familieterapi. Og en del af det, det er, at man viser videoklip af sig selv. Ja. Og det er på en måde også der, det er igennem det, tror jeg, at det er blevet tydeligt for mig, hvad det er, der er forskellen på dem, der er i starten af uddannelsen og i slutningen af uddannelsen. Det er faktisk, at de kan se mange flere ting man kunne have i gjort. Klippet, ja. End de kunne i starten. Altså det, i starten er man optaget af 2 pointer i forhold til, hvad det er, man har lagt mærke til. Og i slutningen lægger man mærke til mange ting. Ikke? Mm-hmm. Altså, hvilket, altså, ej, det er vildt ikke, hvad der sker imellem to. Og det bliver også, når det går godt, så er det også bevægelsen fra, i starten er man optaget af 2 ting, hvor man tænker, ej, hvor var jeg elendig, til i slutningen er man optaget af 10 ting, hvor man tænker, her var 10 spændende steder i samtalen. Ja. Yeah. Yeah. Hvor jeg blev lidt optaget af, jeg kan vide, om jeg skulle have gjort noget andet. Og sådan noget, altså, yeah. Man bliver mindre, det er mindre selvkritisk og mere selvreflekterende eller selvreflektivt. Mm-hmm. Fordi man har fokus på alt det der sker imellem, eller man det er bare mindre også, vigtigt med... Man bliver meget mere optaget af, ja, det bliver måske mindre, ja, det er måske mindre vigtigt, alt det der med at slå sig selv i hovedet. Ja. Og det bliver mere vigtigt, den nysgerrighed, når han har på, at det faktisk er en meget konkret samtale, hvor der sker utrolig mange ting. Ja. Ah, det er så spændende. Okay, altså, hvis vi lige skal tilbage ind i de her bølger. Mm-hmm. Ja, hvor vi har, altså, du siger, at det er egentlig mest den første og den tredje, du er optaget af, men er det ikke i anden bølge, der er det her begreb med anden ordens kybernetik? Jo, anden ordens kybernetik er en anden måde at prøve at beskrive det, som jeg beskrev før, med okay. At vi ikke bare står som observatører af en mm-hmm. familie, men at vi også bliver en del af et nyt system. Altså, så kybernetik er en anden måde at... et lidt bedaget ord, men det kybernetik handler om det læring og styring af maskiner eller sådan noget stil, ikke? Men det er lidt deraf, det systemiske systemmetaforen kommer fra. Så det er ligesom anden orden systemisk, kunne man måske også kalde det. Altså det der med, at vi ikke bare nu, der står og kigger på et system og analyserer, hvad er der med den her familie, men at vi også er optaget af, hey, vi bliver også samtidig del af et nyt system, som hedder familien plus terapeuten systemet. Hvad sker der i det system? Fordi det er faktisk også relevant. Ja. Så det er det, der ligger i anden års kybernetik, det er på en måde at kunne sige, at der er et system, og der er et system, der kigger på systemet. Ja. Altså, så det er også en måde at få lidt mere kompleksitet ind, som okay, man begynder at få. Okay, så er der 2 systemer. Ja, okay. Okay, og så kan der være forskel i de normer, og de kan påvirke hinanden. Og... Ja, altså det er jo klart, at det i hvert fald bliver et opgør med ideen om, at man... står udenfor som sådan en som sådan en, der ikke er med i det hele, ikke? Man bare står og kigger på det, ikke? Så er det en, der kun observerer, er jo med til at påvirke et system. Jeg kommer til at tænke på netop de familier, som det er, fordi jeg møder en del med de her issues, som bare kommer individuelt til at pippe mig, men hvor at der er en indsats i familien. Ja. Så det vil sige, der er det jo virkelig et system, altså sådan et kommunalt system og et familiesystem. Ja. Og det er da i den grad noget, der påvirker familiesystemet, det, ja. At de nu skal deltage på en bestemt måde i en indsats. Ja, det er rigtigt. Det er det. Så der er på en måde noget anden ordens kybernetik til stede der, ikke? At der er både familiesystemet, og så er der lavet et nyt system, som er indsatssystemet, inklusiv familien og nogle behandlere eller nogle et eller andet, ikke? Ja. Professionelle. Ja. Og så står du
som en anden slags tredje ordens kybernetik, ja. Det ved jeg ikke, om man vil kalde det, men, og taler med folk om det, de oplever i de ja. Andre komplekse systemer. Ikke? Så, jo, fuldstændig. Ja. Ja, interessant. Men, så den sidste... men hvilket kan være med til at skabe en større bevidsthed eller refleksivitet, eller hvad man skal kalde det, også hos folk omkring, hvad det er, de står midt i. Ja. Altså det er faktisk nogle gange den der metaposition, er også en del af det terapeutiske. Ikke? Altså det er, at frem for bare at stå i noget, der er svært. Altså det er jo det, terapi også er. Det er jo et rum, hvor vi ikke bare gennemlever, hvad der er svært, men vi har et rum, hvor vi kan tale om og kigge på det, der er svært udefra, mens det også er os, vi taler om. Så taler vi jo om det udefra imens. Ja. Og den dobbeltposition, tror jeg, er noget, det terapi kan. Til lige sådan altså, at vi ikke bare står i et lidelsesrum, men vi siger, du står i et lidelsesrum, og imens du gør det, så taler vi om dig selv udefra, som en, der kigger på dig, der står i det her lidelsesrum. Ja. Ikke? Og det er det, der er hjælpsomt også. Ja. For det giver dig handlemuligheder. Mens man står midt i det, så kan man ikke se handlemuligheder. Terapien kan hjælpe en til at se dem, fordi man ser lidt på sig selv udefra. Ja, det er sådan, fordi det der rum, der kan være, man kan blive meget triggered ind i det. Der er meget angst forbundet med det, og hvad gør de nu med mine børn, og hvad skal vi? Og, så det er lige at få sådan en pause. Ja. Og så snakker vi om det på en anden måde, ja. Men det du siger med at sige... Det vil være mit bud. Altså, nu kan du, må du selvfølgelig spørge familierne helt selv. Hvis man nu skal være så ikke vidende, som jeg påstår, så er det jo bare min påstand. Men, jeg vil gætte, at mange også vil sige ja til den der... at det, de sætter pris på ved at tale med dig, på trods af, at de sådan set får en masse professionel hjælp, det er måske netop, at du er uden for det der, og så kan I tale om, hvordan hele det der komplekse noget også påvirker dem. Ikke? Total meta, ja. Den sidste nye bølge i det her, skal vi blive lidt ved den? Lad os gøre det. Altså... Jeg har jo allerede fået blandet det hele sammen. Ja, jeg har også talt en del om det. Har du? Men det er så godt, fordi tit er det jo ikke sådan en slavisk, vel? 1, 2, 3. Nej, for mig er det jo også noget, der hører lidt... Altså nogle gange, når jeg underviser det her, så deler jeg det selvfølgelig lidt mere op sådan, ikke? Men for mig i min hverdag som terapeut, så er det jo nogle forskellige grundidéer, der er der samtidig, ikke? Ja, altså, en er baseret det er ikke på det bare, andet. Det er ikke bare et eller andet med, nå, her ville det være godt at gøre det. Det er jo nogle... grundlæggende måde, jeg forstår mennesket på også. Ikke? Så. Ja, så måske vi skal tale om den grundlæggende måde at forstå mennesket på. Altså det her postmoderne er et begreb i den tredje bølge. Ja, og det er jo det er et begreb, som også som allerede kom på banen i 79 eller andet. Men som i virkeligheden, altså det der har været brugbart for det inden for det er alt muligt. Det handler om alt muligt, og det er også lidt... blevet måske overbrugt, men det er et begreb, som også på en måde dækker over det her, vi taler om med social konstruktionisme. Det der ligger i det, er opgøret med ideen om de store sammenhængende fortællinger. Ja. Altså for eksempel opgøret med, at vi kan finde svar på alting igennem de store sammenhængende fortællinger. For eksempel religionerne, eller videnskaberne, eller hvad det nu kan være. Men ideen om, at i virkeligheden kan vi måske bedre forstå, hvordan mennesker fungerer ved at tænke mere lokale sandheder, mere end globale sandheder. At det giver det måske bedre at tænke på den måde. Og i forhold til terapeutisk, så er det måske mere interessant at tænke på, hvilke sandheder eksisterer i den her familie eller hos den her klient mere end hvad er egentlig den rigtige mening. Men har det ikke hele tiden været også den klassiske systemiske ting? Man har ikke været lige så optaget af den del af det, for det har man har også været lidt optaget af at finde ud af hvad der i virkeligheden var med det her familiesystem, ikke? Så det bliver også lidt bevægelsen væk fra det her idé om altså hele det her idé om i virkeligheden, ikke? Altså Og mere hen i retning af, der er ikke nogen af os, der har nogen privilegeret adgang til virkeligheden. Så det er ikke for at sige, at den ikke er derude, men det er bare for at sige, at alt, hvad vi ved om den, er noget, vi er vores fortolkninger af den. Det er noget, vi kulturelt prøver at finde ud af sammen. Det er noget, som man jo ved, også fra, igen, fra for eksempel antropologi og sådan nogle ting, så ved man jo, at
der findes mange forskellige virkeligheder og mange forskellige sandhedskomplekser rundt omkring i verden, og alle mulige små, både større kulturer og mindre subkulturer, som har hver deres forskellige måder at forstå ting på. Så hvad nu, hvis vi viser interesse for det, frem for en interesse, der handler om, fordi det er også det, der ligger i det modernistiske, det er lidt, at nu har vi gennemskuet verden, ikke? Så nu bliver lykken jo bare ved at få folk til at forstå, hvordan det rigtigt hænger sammen, ikke? Og ulempen ved det er jo, at for eksempel terapeutisk, ikke? Det er jo, at vi bliver nogen, der skal overbevise folk om noget bestemt, ikke? Ja, altså ulempen er til at få øje på. Men man kan godt forstå det, fordi det er også en del, det er også en logik, vi nok alle sammen har med os i baghovedet, ikke? Det er jo, altså, jeg tror da også meget på videnskabelighed. Jeg synes, at der er også store ulemper ved, at man bare går fuldstændig ud den modsatte grøft, ikke? Og siger, nej, men jeg tror, at jorden er flad. Ja, det synes jeg, der er også problematisk, ikke? Tror du på ingenting, eller hvad så, ikke? Altså, tror du på alt er løgn, ikke? Det synes jeg også bliver problematisk, ikke? Men der bliver bare en nysgerrighed på, hvordan er I skruet virkeligheden sammen her, som bliver mindre optaget af at skulle overbevise folk om, hvad der i virkeligheden er galt, og nu siger jeg det, som om det lyder indlysende, men altså mange steder inden for behandlingspsykiatrien, der er man jo optaget af at skulle have folk til at forstå, hvad der i virkeligheden er, og meget af behandlingen er jo også psykoedukation og sådan noget. Så det bygger jo på idéer om, der er en rigtig måde at forstå, hvad det her det er. Altså så de tanker findes også stadig. Mm, okay, ja. Og det hele det her postmoderne og socialkonstruktionistiske er også en måde at prøve at sige, ja, men det er jo også nogle sociale konstruktioner, ikke? Det er noget, vi har fundet på. Og hvad siger det så om menneskets natur? Eller, og måske skal jeg formulere sådan her, hvad siger det om opfattelsen af menneskets natur? Ja, det siger jo, at vi, altså det, den grundopfattelse, jeg har fået af menneskets natur, det er, at vi er for det første relationelle væsener. Vi kan ikke forstå os selv, uden at forstå os i de sammenhænge, vi er i med andre mennesker. Mm. Det vil sige, at den grundenheden en af relationen mere, end det er individet. Man kan selvfølgelig godt gå alene rundt på isen i Arktis og sådan noget, ikke? Men dem vi er vi blevet til igennem andre. Yeah. Og selvfølgelig er vi jo også nogen, der faktisk er sociale dyr, så vi har også brug for andre, ikke? Men også sådan psykologisk set, så er vi blevet til dem, vi er igennem de relationer, også i større forstand kulturelle sandheder, som vi vokser op i. Og punkt to, så er vi meningssøgende, meningsdannende væsener, ikke? Altså vi forsøger at forstå verden omkring os. Og den mening, den er der ikke bare. Den er ikke sådan, nå, det er det der. Så vi prøver hele tiden, og hvor den, hvad for en mening vi skaber, er ikke sagt på forhånd. Den kommer jo ud af, hvad for nogle relationer vi er vokset op i, ikke? Så. Mm-hmm. Så det tror jeg er de to grundpræmisser, som jeg har om mennesket, som jeg vil sige, det er sådan systemisk, socialt, konstruktionistiske grundpræmisser. Yeah. Hvis man tænker, hvis man har de to grundpræmisser, så kan man sige, at man arbejder systemisk, socialt, konstruktionistisk. Okay. Og så kan man så gøre, og hvad man så derudover kan tænke, det kan jo bare være forskellige retninger, ikke? Men den grundpræmis, ikke? Right. Og det er anderledes end andre. Altså for eksempel, lad os sige, den kognitive terapi, det er jo en meget individorienteret terapiform, som handler om vores tænkning og sådan nogle ting, ikke? Ja. Og hvad ved jeg, psykodynamisk terapi er mere optaget af vores følelser. Og sådan, ikke? Ej, det er faktisk godt, du lige siger det her. Så der er jo nogle forskellige retninger, der har nogle andre ting, så det, der er fælles for alle de ting, der, som jeg vil putte under den systemiske hat, det er de her to præmisser. Kan vi sige dem igen, de to at præmisser? At mennesket er relationelt væsen, relationelt, og vi er et meningssøgende og meningsskabende. Ikke? Altså, vi fortolker verden. Jeg kommer til at tale munden på dig. Nej, nå, ja. Ja, undskyld. Jeg ved ikke, hvordan det lyder her i podcasten. Jeg ved heller ikke, om man kan høre noget. Jeg siger det samme som Jacob. Okay. Altså, jeg har jo sådan speed-googlet i forhold til, hvad det her systemiske terapi er. Og der synes jeg, at der kom en antropolog op. Så hvad er egentlig sammenhængen der med
Jamen, jeg ved ikke, om det var inden for det sociale. Det er Gregory Bateson, som er antropolog, men det ham taler det også om i systemisk terapi. Ja, ja, Bateson har været en stor inspirator for den tidlige systemiske terapis udvikling. Han var ikke selv terapeut eller noget, men han arbejdede meget med nogle af de her idéer her, og især den meget kendte Milano-gruppe, som jeg nævnte tidligere, tror jeg, som er den, som mange, der arbejder i systemisk i Danmark i dag, er stadig inspireret af. De prøvede i 70'erne simpelthen at sige, hvad nu hvis vi bygger hele vores terapiform på Batesons idéer og sådan noget. Ikke? Så der er, så han er meget indflydelsesrig. Ikke? Og det var, og han lavede en indflydelsesrig bog, der hedder Steps to an Ecology of Mind, som blandt andet også prøver at forstå, hvordan mennesket ikke kan forstås uafhængigt af sine omgivelser, for eksempel. Ikke? Okay, altså, så det er der, det er det, de ligesom tog. Lad os prøve at basere det på ham. Ja, derfra, men der var også andre, der kom før det, som også blev så inspireret af andre ting, ikke? Men. Men er der sådan en direkte link imellem systemisk terapi og antropologi? Ikke andet end, at det er... Ja, det er der på nogen måder. På den måde, at det er... Det er jo en terapiform, som var nødt til at finde inspiration uden for det psykologiske felt, fordi det var et opgør. I 50'erne er det der var terapi jo, det var et opgør, ja. Det, man skal forstå det som et opgør. Okay. Sådan er det jo nogle gange, når der opstår nye ting, så er det altid et opgør med noget, der kom før. Ja. Så det her, det var et opgør med terapi, som det var mest udbredt på det tidspunkt. Med Freud, eller hvad? Og det var meget psykoanalyse, ja, med Freud, eller meget sådan gestalt, eller sådan meget, meget individuelt orienteret terapi. Ja. Ikke? Så på den måde kom, og så er man nødt til nogle gange at finde inspirationskilder udefra. Ikke? I den narrative terapi, der er det endnu tydeligere. Michael White, som du nævnte tidligere, som er... en af de vigtigste personer inden for det, for ham der ligesom nærmest opfandt den narrative terapi. Især sammen med ham, der hedder David Epstein, de mødte nemlig hinanden, og jeg tror, jeg nævnte det her begreb tidligere, men det var faktisk det, de mødte hinanden i slut 70'erne, og 10 år senere skrev de så den første bog sammen, der begyndte at sætte gang i den her bevægelse her. Ikke? Men de mødtes, og David Epstein, han var uddannet antropolog. Aha. Og Michael White var socialrådgiver og familieterapeut. Og de mødtes omkring en interesse, hvor de fandt ud af, hey, hvad nu hvis man kunne udvikle en måde at arbejde terapeutisk, hvor vi undgår det, jeg kaldte at kolonisere vores klienter med vores sandheder. Og det er jo selvfølgelig, det lyder jo allerede lidt antropologisk, det der med kolonisere og sådan noget. Ikke? Ja. Men det er også selvfølgelig derfra, det kommer, ikke? Og Michael White, hans inspirationskilder, hvis man læser alle hans artikler og bøger og sådan noget, så kom de fra alle andre steder end fra psykologien. Altså bortset fra måske Vygotsky og hans arbejde med zonen for nærmeste udvikling, så er det inspiration fra antropologien, blandt andet en, der hedder Barbara Meyerhoff, inspiration fra filosofien, inspiration fra sociologi, inspiration fra Bruner, som han var også psykolog, men hele metaforen om den narrativet, ikke, og sådan noget. Så man var nødt, så nogle gange, når man gør op med noget, der kom før, så er man nødt til at finde sine inspirationskilder andre steder, end inden for det samme felt, man gør op med. Mm-hmm. Ej, hvor godt. Ej, jamen, altså, jeg vil gerne høre lidt mere om det der narrative terapi. Jeg begyndte at læse om det, da han døde. Er det ikke makabert? Men det kan jeg huske at slå op, og så har han lyttet, og det var 2008. Ja. Men så gammel han jo heller ikke. Nej, altså, det var i virkeligheden også en meget politisk terapiform, egentlig. Altså, som i virkeligheden også handlede om, det er jo det, jeg mener med ikke at kolonisere. Der ligger altså nogle begreber i nærmest, ikke? Men det var også et forsøg på, hvordan kan vi virkelig være optaget af magt? Han var meget inspireret af Foucault og hans måde at forstå magt på. Er du ikke også det? Jo, altså, jeg har ikke læst lige så meget Foucault, men ja, jeg synes, det er klart. Det er bare fordi, jeg synes, jeg ser noget magtkritisk i dit hovedsko. Nå jo, men bestemt, jamen helt sikkert. Jeg synes, det er en meget vigtig del af det. Det mener jeg bestemt. Jeg synes faktisk, det er en meget vigtig del af terapi. Det er magtkritikken, som blandt andet også handler om noget af det, vi har talt lidt om i dag. Ikke? Opgøret med for eksempel terapeutrollen. Ikke? Interessen for, hvordan magt jo ikke bare er, at jeg bestemmer, hvad du skal gøre, men magt ligger også i hvem der er, der har magt over ordene, har magt over hinanden, ikke? Over virkeligheden. Ikke? Så hvis man så på den måde en stor interesse for
det er derfor, jeg også bliver lidt optaget af det med diagnosesystemet, ikke? Fordi uanset hvor hjælpsomt det er for mange mennesker, så ligger der en kæmpe magt i, at man faktisk har fundet nogle ord, som rigtig mange er blevet enige om er rigtige. Ikke? Ja. Og det kan jo være på godt og ondt. Ikke? Så den der magtopmærksomhed, at hver gang der er nogle ord der, og nogle måder at forstå verden på, som vinder udbredelse, så selv de idéer, vi elsker, ja, undertrykker nogle andre. Mm. Fordi der er altid nogle andre idéer, som så ikke kommer til udtryk imens det. Og kan vide, om man kan ligesom prøve at få nogle af dem lidt mere frem nogle gange. Og for Michael White, der har det også været helt, altså helt lavpraktisk med at arbejde meget med aboriginals i Australien, hvor han var fra. Og sådan, altså give stemme til nogle af også de kulturer, som ikke blev hørt. Og sådan noget, ikke? Så. Okay, give stemme til de kulturer, der ikke blev hørt. Give stemme til dem, der ikke... Det, der ikke får stemme. Ja. Ja. Genialt. Altså, så der er den her linguistiske del af det systemiske terapi, eller hvor kommer narrativ terapi ind henne i den systemiske tænkning? Kan man... Jamen, den kommer vel ind som en del af den socialkonstruktionistiske strømning her, ikke? Tredje bølge. Ja, tredje bølge. Okay. I forhold til, at den også er optaget af det her med, at der ikke er nogen, der har en direkte adgang til virkeligheden, så alt, hvad vi gør, er fortolkninger af virkeligheden. Ikke? Så man kan godt sige, hvis man skulle opfinde narrativ terapi i dag, tror jeg, man ville kalde det noget i stil med fortolknings- eller meningsterapi, eller sådan noget. Fordi det er på en måde det, der er man er optaget af. Ikke? Hvordan skaber du mening? Og hvordan hjælper den mening dig i livet? Hvad er din, man er optaget af? Hvilke grundværdier handler du efter? Man er ikke så optaget af, hvordan føler du, men mere, hvad er dine intentioner? Hvad er det, du prøver? Hvad er det, du vil have i livet? Men altså, jeg synes, det udfordrede mig meget dengang i forhold til, hvordan kan jeg genfortælle en historie? Der er jo sket det, der er sket. Men så det der med at opdage, at man kan godt nok fortælle den her historie fra rigtig mange perspektiver af. Ja. Ja, en grundpræmis i det narrative, det er jo, og det er jo, måske er det i virkeligheden også en grundpræmis i alt terapi, ikke? Men at der er altid undtagelser for de fortællinger, vi har. Aha. Altså... Det er også meget grundterapeutisk, ikke, at vi undersøger undtagelser fra de, så når folk fortæller det hele er noget lort, der er intet, der går, så bliver vi jo som terapeuter optaget af, men kunne der være nogle gange, hvor det alligevel går lidt, ikke? Altså, men det er en vigtig pointe i det narrative, det er, at fordi det alt sammen jo er vores fortællinger, så er det ikke fordi traumet, for eksempel, ikke eksisterede, eller vi kan fortælle os væk fra traumet, men vi kan måske finde andre fortællinger end afmagtsfortælling om traumet. Ikke? Måske kan vi finde nogle fortællinger, hvor der er lidt mere aktørstatus, altså hvor vi faktisk har lidt mere indflydelse, frem for, at nu skete der det traume, så nu kan jeg aldrig nogensinde stole på andre mennesker mere. Men jeg kan jo høre, at du også fortæller historier om, at der er nogle mennesker, du alligevel stoler på, så hvad er det for en historie, der ikke bliver fortalt der? Og sådan, ikke? Så det kræver selvfølgelig, at man ikke bare tænker, nu finder vi på nye historier, ikke? Men det er mere, hvad for nogle stemmer bliver ikke hørt, når du har den her fortælling. Og man taler inden for det narrative om tynde og tykke beskrivelser. Og det er jo også et begreb fra antropologien. Okay. Og i forhold til det terapeutiske, ikke, ideen om de tynde beskrivelser, er ligesom, at tit, når vi har problemer, som vi opsøger terapeutisk hjælp for eksempel, ikke? Så er problemet faktisk, at vi har snævret ind. Altså at vi ligesom har fundet alle de eksempler på, at vi har ret i den snævre fortælling, og det terapeutiske i virkeligheden handler om at gøre den fortælling rigere og tykkere og opdage. Så det handler nemlig ikke om at sige, det passer ikke, din fortælling passer ikke, men mere at sige, der er mere end det. Ja, du har haft en svær vej i livet, og det har gjort rigtig mange ting sværere. Og du har også kunnet nogle ting imens. Og begge dele er sandt, ikke? Ja. Men lige nu har du kun haft den fortælling, som har låst dig lidt fast, der hedder, alt i mit liv har spændt ben for mig. Ikke? Så hvad nu, hvis vi opdager, at det er en del af det, men der er også andre ting, man kan sige om dit liv. Ikke? Så.
Ej, altså jeg kan mærke den struktur i mig, der hedder, at der må der være en sandhed, ja. Som bliver udfordret her. Ja, og det, jamen, ja, og det er der jo, det er der muligvis også, ikke? Men altså, som Kenneth Gørgen siger, som er socialkonstruktionismens fader, altså ham, der ligesom har skrevet mest om alt det om det. Han er socialpsykolog og i virkeligheden ikke selv terapeut, men har været meget optaget af hele det her felt. Han har på et tidspunkt skrevet det på den her måde, nu bliver det lidt filosofisk, at socialkonstruktionismen er ontologisk stum. Det vil sige, det er ikke fordi, der ikke er en sandhed derude, eller virkeligheden ikke er derude, men det er ikke det, vi har noget at kunne sige noget om. Vi ved ikke noget om det, det er ikke det, vi udtaler os om. Teorien handler om, det er, hvordan fortolker vi. Altså, det vi kan sige noget om, det er erkendelsesteori. Ja. Det er epistemologi. Hvordan forstår vi verden? Altså, så når jeg for eksempel kommer ind i det her rum, så er det selvfølgelig rigtigt. Det kan man jo nemt sige, at du kan jo ikke påstå, at det her, det ikke er en sofa. Ne? Altså, du prøver at sige, at der står ikke nogen sofa der, eller hvad? Ja. Men der, med et socialkonstruktionistisk perspektiv, vil jeg jo sige, jamen, hvis jeg var kommet ind i rummet her, og du havde siddet på bordet, så havde jeg måske været nødt til at tænke, måske er det ikke et bord, måske det er en stol, og det der, det er ikke en sofa, måske. Altså, det er jo fordi, det er jo noget, vi performer sammen, eller man skal sige, ikke? Ja. Når jeg kommer ind her, og du har mikrofoner, så er du allerede med til at skabe et rum, der hedder podcaststudie, ikke? Ja. Altså, så, og det er jo ikke fordi, det ligger i mikrofonen, eller det ligger i det rum, den mening, vi skaber sammen. Ja, det er blandt andet også ved hjælp af de ting, du bruger, ikke? Ja. Så det er ikke fordi, tingene ikke eksisterer, men deres betydning viser sig først, når vi går i gang med at bruge dem til noget, ikke? Ja. Altså, Kenneth Gørgen, han havde også et meget godt eksempel. Han sagde, det kan godt være, at den her kop kaffe, at jeg kan bare vælge at sige, den hedder Kong George. Men det er jo meningsløst. Det er ikke en mening. Altså, det kan godt være, at man kunne sige, at det er individuel mening, så ja, men jeg kan ikke kommunikere med nogen om det, der er ingen, der forstår det, så derfor er det ubrugeligt. Men så snart jeg har sagt højt, det her, det hedder Kong George, så kan jeg selvfølgelig begynde at sige, gider du hente Kong George til mig, og så vil du vide, hvad jeg mener. Og så bliver det pludselig delt mening. Ja. Så verden får først mening, når vi bliver enige om en mening. Ja, det bundfælder sig stille og roligt herovre. Ja. Ja, og det er noget, vi kan sige noget om med social konstruktivisme, den her form for terapi, og så er der noget, der slet ikke angår, som er den objektive verden. Ja. Eller hvad? Ja. Og det, ja, det angår den ikke. Det kan man godt sige, ja. Og det, synes jeg, passer godt til, at det, vi arbejder med terapeutisk, er mennesker. Mm. Og det, vi kan sige om mennesker, det er, at vi kan være optaget af, hvordan forstår de verden, og hvad lider de af, og hvordan kunne de godt tænke sig at være i verden. Og det er jo ikke et spørgsmål om noget specifikt objektivt nødvendigvis, men om deres måde at være i verden på. Ja, som du for eksempel har sagt, både er relationel og meningskonstruerende, ja. Ja. Eller søgende. Ja, så, men selvom at man er epistemisk også ydmyg, jeg ved godt, det var ontologisk stum, men det var også epistemisk ydmyg i forhold til at kigge, altså det der 30 skridtet tilbage, og ikke være eksperten. Ja, det forstår jeg godt, tror jeg. Ja. Så er der jo også noget inden for terapi, der hedder, og jeg ved ikke, hvor det ligger, men altså realitetstjek, eller sådan at være grounded i det, der er realiteten. Ja. Hvor det passer det ind henne her, hvis overhovedet? Ja, det hører måske muligvis mere til nogle andre terapeutiske retninger, tror jeg faktisk. Ja. Fordi det er faktisk rigtigt, det er jeg ikke lige så optaget af i min terapi. Men jeg kan godt være optaget af at oversætte det til praksis. Ikke? Altså, mm-hmm. Hvordan den her idé, du har, hvilke konsekvenser får den, når du går ud i verden? Ikke? Altså, hvad støder du så på? Og det kan man selvfølgelig godt kalde en slags realitetstjek. Ikke? Så når du går ud i verden og siger, at alle er imod mig, hvilken betydning får det så, når du går ned i fakta? Det er ikke noget, der hedder mere. Okay. Rema. Aha. Er fakta lukket? Nå. Er det ikke det? Det har jeg ikke opfattet. Irma. Ja. Lad os bruge den. Okay, så du kan godt sådan tage folk op på, hvad
Hvilken praktisk konsekvens vil det have? Ja, det er klart. God terapi befinder sig et sted mellem det konkrete og det generelle. Så hvis vi bare sidder og taler om, hvad tænker du, og hvad føler du, og hvad, så risikerer det at blive abstraktioner, som ikke kan oversættes til noget, når de går ud af døren. Så det skal kobles med noget handling og noget konkret. Aha. Men hvis vi kun taler om det konkrete, så kommer det til gengæld ikke til at handle om noget. Så det skal være balancen mellem de ting. God terapi, ikke? Så selvfølgelig skal vi også være ret meget i det konkrete. Og det kan vi kalde realitetstjek eller et eller andet, ikke? Men man kan i hvert fald sige, at vi skal tale om noget så simpelt som, så hvad vil det, vi taler om i dag, betyde i forhold til, hvad du skal gøre, når du går ud af døren her? Altså, ja. Altså, det man kunne kalde overførsel, ikke? Hvordan kan det, vi taler om her, blive til noget, der ikke kun findes i det her rum, men noget, du kan overføre til noget derude, ikke? Altså, det er ligesom, når folk kommer ud af fængsel, ikke? Hvordan kan du, det kan godt være, at du er blevet rehabiliteret, men du vender hjem til det samme kriminelle miljø, og de er jo ikke blevet rehabiliteret, så hvis vi ikke får arbejdet med det, så vender du tilbage og vender tilbage til det samme igen, for det er det, der er, ikke? Og det er stadig klientens egne idéer, så i forhold til det praktiske, så det må også være, at det kan blande sig der. Det kunne det være, eller det kunne det også ikke være, jeg kan godt finde på at blande mig, eller få idéer, men jeg forsøger også at lade nogle af de idéer, for det første være, komme ud af den samtale, vi har haft, og ikke ud af nogle idéer, jeg havde på forhånd. Mm-hmm. Og for det andet, lad det være, altså hvis jeg sidder i en samtale og ikke kan lade være med at komme med mine gode råd til mine klienter, så prøver jeg altid at komme med mindst 3 forskellige muligheder for dem. Ja. For hvis jeg kun siger, måske kunne du prøve at gøre det, så kommer det til at lyde som det, man skal gå ud og gøre. Ikke? Så bliver min autoritet lidt for stor. Ja. Hvis jeg siger, kunne du prøve at gøre det eller det, så bliver det som om, der er en valgmulighed mellem 2 ting. Men hvis jeg siger i hvert fald 3 ting, så ved de, det er et refleksionsrum, så måske kan du finde på en helt fjerde ting, men måske kan du bruge de her idéer. Brainstorm, ja. Ja, jeg lærte det engang af en mentor, chefpsykolog, jeg havde, at han havde besluttet sig for på et tidspunkt at sige til sig selv, der findes altid mindst 3 løsninger på et hvert problem. Mm. Og det, det må man så finde. Det er meget hjælpsomt. Ja. Jamen, det hjælper i hvert fald til, at vi ikke låser os fast, også i terapien på at sige til folk, så skulle du tage at gøre sådan, ikke? Ja, fuldstændig. Yes. Okay, Jakob Mosgaard, har du mere til systemisk terapi og narrativ terapi, som der ligesom, du føler, at du skal ud med? Nej, jeg synes faktisk, at vi er kommet omkring mange spændende ting. Der er sikkert masser at sige, men jeg synes, det har været en rigtig spændende snak, hvor jeg også har hørt mig selv sige ting, jeg ikke havde regnet med at sige. Nå, men det er jo en god dialog, jo. Ja, det er det da. Det er da, så det kommer det fra et ikke-vidende. Ja, og så er det ikke mig, der har forberedt en monolog, så er det en reel dialog. Ja. Så er det også sådan, der er også det i den her form for terapi, eller hvad er sådan hele det sokratiske? Det skulle gerne være sådan, så det må gerne være sådan, efter en god terapi, at både, at vi er kommet et sted hen, som hverken klienten eller vi vidste på forhånd, vi kom hen. Ja, fedt. Spændende. Hvor man så kommer hen. Ja. Altså, så er det jo bare lige lidt astrologi. Jeg sendte jo lidt på mail. Jeg vil rigtig gerne høre dine spørgsmål også, fordi det er... Ja, jeg kom til at sende noget lidt løsrevet på mail. Det skal man aldrig gøre en sen lørdag aften og med tommelfingeren på telefonen. Og jeg tænkte, ej, manda, hvad har du gjort? Og der gik også 3 dage eller sådan noget, før du svarede mig. Det tog jeg sådan. Det fortolkede jeg som... Det var nok ikke lige helt godt. Men... Det skal du ikke gøre. Det tager jeg selv ansvar på. Jeg vidste ikke, at jeg skulle svare på det. Det var det, tror jeg. Jeg tror, at jeg sluttede med at skrive, du må selv bestemme, hvad du svarer på det. Så kan det opdagede jeg. Så skrev jeg, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle svare på. Nej. Det er jo ikke en verden, jeg kender meget til, det må jeg sige. Det, som jeg filosoferede lidt over der, det var, at du har noget, det man kalder mutual reception, hvor at en planet, der hører til et andet tegn, har et modsat tegn. Så vogter de ligesom hinandens tegn, og det jeg taler om, det er Saturn i månens tegn, altså krebsen, og månen så i Saturns tegn, altså stenbom. Ja. Og det er ret væsentligt. Så der er sådan et baggrundstæppe af samfundssind med Saturn, ikke?
Okay. Det kan også være pligtfølelse, men samfundssind, altså det er den større virkelighed end ens selv. Og så den anden side af det, det er så ens altså sårbarhed og ens egen tilknytning. Så på den måde er der noget her, der smelter sammen i forhold til ansvar og det næreste og det tryggeste. Mm. Og der er jo selvfølgelig flere faser af alt astrologi og hvad man opdager, erkender i de forskellige livsperioder. Mm-hmm. Men noget omkring at modtage hjælp og være i en gensidig relation i forhold til det, hvad man gør for hinanden. Også frem for ikke at skulle være den, der performer, eller være en, der ikke måtte skuffe. Men sådan, så man er i den der relation på en oprigtig gensidig måde. Så ligger der også noget med fortiden i krebsen. Og det tænker jeg, altså, at du har sådan en historisk viden, det gør en god til sådan tilbageblik. Og for ens eget liv er det kontinuerligt at være her og nu, ikke? Giv slip på fortiden på den måde, den måtte blokere dig for det, du laver nu, men stadigvæk selvfølgelig være båret på skuldrene af nogle andre. Ja. Men det lyder da meget smukt. Ja, det er meget godt. Jamen, jeg kan sige mere, men har du nogle spørgsmål til dit horoskop, så er det jo sjovere. Nej, altså som sagt, så er det jo virkelig ikke min verden, og så på den måde, så er det også et sprog, jeg ikke kender så meget så godt til, så jeg skal jo lige prøve at forstå de ting, du siger også. Men jeg kan jo godt genkende, eller i hvert fald føle mig genkendt i det, du snakker om med samfundssind og forpligtethed i forhold til verden og sådan noget, ikke? Så der er jo måske en dobbelthed i det i forhold til at have et engagement i forhold til det, samtidig med at jeg også sidder her og taler om mere tilbageholdenhed og ydmyghed i forhold til nogle ting og sådan noget, ikke? Så den der dobbelthed kan jeg i hvert fald godt mærke, fordi det startede du også med at sige, at du kunne se i den der åbenhed. Fuldstændig. Men det der samfundssind betyder jo også nogle gange, at så er der også noget, jeg virkelig står for, ikke? Ja. Så de to ting kan jo godt gå imod hinanden. Det forstår jeg godt. Der har man jo også bare forskellige roller i livet, ikke? Så en rolle, når man sidder i terapeutstolen, så kan man jo sige noget. Altså, så kan man jo... Men jeg føler også, at jeg har den samme engagement med i terapeutstolen. Ja. Så på en måde er det også en slags paradoks. Mm. Men det er det, vi består af. Ja, det gør vi nok. Ja. Ja, ja, ja. Det er sådan en dans af multiplicible indflydelser. Det er rigtigt. Jeg prøver også lige at kigge på, hvad du også skrev til mig her. Jamen, det tror jeg ikke. Altså, jeg var ikke så stolt af det bagefter. Det kan du sagtens være. Det er lige så... Jeg tror også, jeg skrev noget om, hvad der sker lige nu, fordi jeg bliver pludselig lige, wow, Pluto er lige over for din Merkur lige nu. Ja, og har jo altså, der har jo så været siden marts sidste år, og hele det her år vil det sådan være i et interessant forhold til hinanden. Ja. Jamen, altså, Pluto er Pluto i vandbæren, ikke? Som er det, vi alle sammen har kollektivt, så er det så, hvordan den rammer dig individuelt mere specifikt. Men altså, det, som vi alle sammen har lige nu, det er en accelereret mulighed for transformation. Og måske endda uden mulighed. Altså måske i virkeligheden accelereret transformation, bare på bestemte områder, alt efter hvordan det påvirker os, eller rammer os. Og for dig der er det din Merkur, så det kunne være alt muligt. Ikke? Det kunne være arbejde, det kunne også være altså kommunikation. Altså det, at der er nye muligheder nu, nye ressourcer, der viser sig, som er med til at åbne dit sind. Fordi det er jo altså ultimativt det med Merkur, altså vores kommunikation, det vi indhenter. Det er det, Merkur handler om, eller hvad siger du? Ja, Merkur er det med at indhente information. Okay. Så når Pluto er lige overfor, så er der et eller andet der virkelig bliver åbnet. Ja, okay. Også brudt ned først. Altså først så er der et eller andet, der skal dekonstrueres. Ja. For at det så kan måske få nogle vinger ind i noget nyt. Ja. Jamen det kan sagtens være, altså når jeg tænker mest sådan på hvilke transformationer i mit liv, så er der mest nogen på det personlige plan, ikke? I forhold til en større proces i gang i min familie med at
flytte fra by til, okay. til at flytte på landet og sådan noget. Okay, nå okay. Og hvilken betydning det ender med at få, fordi så langt er vi ikke det, men det er noget, der fylder i mit hoved allerede. Det forstår jeg. Hvordan bliver livet så? Okay, spændende. Så det er rigtigt. Arbejdsmæssigt ved jeg ikke, men det kunne jo godt være, ikke? Ja. Altså, der er nogle projekter, jeg har lyst til at kaste mig ud i, som jeg ikke har haft overskud til at gå i gang med endnu og sådan noget, ikke? Mm-hmm. Der ligger muligheder plantet ja. Forude. Ja. Jamen, ja. Altså, og du siger ny information, og det du kaldte det, det med Merkur. I hvert fald åbne for, altså det er en åbning. Altså noget, jeg endnu ikke ved. Ja. Eller noget, altså på en måde. Ja, okay. ja, ja, det er sådan en ny vej. Ja. Noget, at lære noget nyt. Yes. Som jo så er plutonisk, passer godt til, at du er psykolog. Okay. Altså at det er noget dybde. Jamen det kan da være, at det kunne være en anledning til, at jeg at jeg skulle også prøve at kaste mig ud i noget, der var noget nyt. Det kræver jo lidt. Absolut. Jeg har en idé om en bog, jeg gerne vil skrive om supervision, men jeg simpelthen, det er så svært at gå i gang med at skrive en bog, for der er så mange sider, ikke? ja. Men hvordan man kommer i gang, det kræver nærmest, at jeg gik i sommerhus en uge. Men det er jo ikke noget, jeg lige har mulighed for nødvendigvis. Nej. Men det ville for eksempel være, at jeg skulle kaste mod en nyt, for det ville kræve, at jeg skulle læse en op, læse en masse, gøre en masse nye ting. Ikke? Jo. Så det er bare lige det, jeg lige tænkte på, jamen, som er et projekt, der sidder i baghovedet, som jeg simpelthen ikke er kommet videre med. Det giver god mening, fordi det involverer research, og ja, det passer på den her symbolik research fuldstændig. Yes. Men altså ja, der er altid mange transiter i gang, og jeg bemærkede godt, at Neptun er lige på din IC, så det kunne godt være en flytning eller et hjem, der som man ikke helt ved, eller, ja, ja. Men I har så ved at lave flytningen fra by til land. Det er jo spændende. IC, hvad betyder det? Hvad det hedder? Det er sådan fremover, jeg ikke kan udtale. Interkontinental. Medium coli eller sådan noget. I medium, jeg kan læse det, men jeg kan måske ikke lige udtale det. Nej, men altså, det står for vores hjem. Okay. Det står for vores hjem, vores rødder. Ja. Så når Neptun er der, så er der et eller andet, der bliver opløst. Okay. Ja. Ja, jamen. Ja, men det kan være på mange fronter, det behøver ikke være, at man fysisk flytter, så derfor. Jamen, jeg har også en datter, som er på højskole, og på den måde er flyttet hjemmefra på en, okay. på en måde. Ja. Ja. Som er en stor ændring. Det er det da. Af familiedynamikkerne, som vi lige har talt om. Ja, systemerne. Ja. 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 Mm-hmm. For det betyder noget. Ja. Der er en kendt systemisk terapeut fra 70'erne, der skrev en bog, der hed At flytte hjemmefra, Jay Haley. Og hans pointe der, og det er der måske noget om, at for familier, især dem, der sådan var mere, altså de usunde familier, ikke? Dem, der virkelig. For dem var det, at nogen ville flytte hjemmefra, en kæmpe trussel imod systemet. Mm-hmm. Så der findes nogle af de mest skøre familier, der gør alt for, at ingen nogensinde flytter sig fra den her familie. Ikke? Det lyder meget symbiotisk. Ja, det er jo præcis. Ikke? Fordi så bliver systemet jo et andet. Ja. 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 Men du har trods alt tilladt det. Ja, jeg synes, at vi har håndteret lidt bedre. Du har tilladt det. Jeg lever med savnet. Ja, ja. Så kan der måske komme plads til en bog. Det er eller noget. Hvad for en projekt nu er. Nå. Jamen, tusind tak, Jacob. Selv tak. Jeg kan ikke sidde stille længere, så vi må hellere. Det er i orden. Runde af. Ja, lad os gøre så det. Så jeg forrider mig. Og tak for en spændende snak. Ja, mega tak for det.